små vejechefen, hun har fødselsdag i dag. Så vi er taget ned for at se på nogle store gamle skibe. Det er nemlig gratis. Det er sejladsen Limfjorden rundt med de gamle træskibe. Og i dag, der er de landet i Struer. Og vi bor jo ikke så langt fra Struer, så vi tog lige herned og skal se de store skibe. Det er et fascinerende syn. Og herover bag ved det der højhus, der ligger en rigtig god restaurant, der hedder Værftet. Og der er bestilt bord, så vi kan få lidt godt at spise. Nogle af de store herover, den er fra Hvide Sande. Og Struer har også deres egen store, der hedder Marilyn 2. Også en tremastet, har sin helt egen. Og her ligger Fulton. Og Fulton er der nok mange af jer, der har hørt om. Det eksisterer stadigvæk. Der var han helt den gamle skipper, Mogens Frohn. Ja, det tror jeg. Men jeg synes, det er et fantastisk syn, og det giver noget liv og glade dage. Sådan en aften her, der er boder og telte og alt muligt, man kan få lyst til at tage med. Nogle af dem, de har jo også sådan, man kan komme ombord og kigge lidt. Og derude for enden, ved Struerpigen der ligger Marilyn 2. Tremastet. Også et flot skib. Et stort grønt bølgende hav her. Jeg ved faktisk ikke helt rigtigt, hvad det er, vi kører til. Børsmosefæstningen. Lyngsmose. Det er da klart mod nord. Kom, der ikke kommer til deres. Vi kan da lige gå ud og se, hvad det er for noget. Tag en lille film til jer. Vi er lige kommet hertil Hover Ådal og Lyngs Mose. Det var det der. Ja. Så er fæstningen her. Ja. Det ved vi ikke endnu, hvad det er for noget. Der er stien ned, så er der shelters hernede. Overgang over åen. Og så Hover Å løber her. Den er ureguleret. Den er aldrig blevet reguleret. Og vi er så langt ude, at nøglerne de sidder stadigvæk i bilen. Nu er vi nået helt frem til Lyngsmose fæstningen. Og man mener, at det er noget keltisk. Og måske en samling fra, altså hvor alle de andre landsbyer og sådan noget, de har kunne samles i ufredstider, så kunne man flygte hertil. Fordi det er jo befæstet med voldgrav med vand og spidse pinde i bunden, og det er 15 langhus, der har været her. Og det lidt sjovt, det er, at det er faktisk for nylig, den er blevet opdaget. Det er jo først i 1998 til år 2002. Den blev opdaget ved et tilfælde overflyvning, luftfotografier. Jeg kan se, at de har bygget en lille platform her, så må ikke det er for, at man kan lige komme op og se det ovenfra. Jeg tror, at vi skal op og kigge, se hvordan det ser ud ovenfra. Der er nogle 2000 år tilbage i tiden med det. Ja, det blæser. Det er koldt. Det blæser meget. Ja, det havde vi aldrig fundet, hvis ikke vi jo lige kørt en lille smule forkert. Men vi kører aldrig forkert. Nej, vi kører aldrig forkert. Vi kører nogle smutvej. Så kan du bare komme alt din kældtræk. Jeg står bag ved mit forsvarsværk. Ja, og så der, du falder ned i voldgraven, gør du. Nej, vi har glemt at bygge hele vejen rundt. Vandsbøl, er det også en havn? Vejen dernede, den bliver ikke bedre og bedre.
Mængden står stadigvæk. Ja. Stadigvæk slemme. Hvad? Ja, hullerne er stadigvæk slemme. De er faktisk værre. Nu er jeg igen gået lidt i dækning, fordi der blæste en vældig vind den dag ude fra vest, nordvest i hvert fald. Men I kan lige se en lille jolle, der er på vej ind i havnen. Jeg var nødt til lige at spørge navigatøren, om det var Ringkøbing Fjord, hun kørte til, eller Nissum Fjord. Det var Ringkøbing Fjord. Og så tager jeg lige med ned og kigger på vandet. Fordi der er et eller andet med, jeg vil jo godt forsøge at være vinterbader også. Men I kan lige give en kommentar om, hvad I synes om vandet. Men ellers så holder vi her. Dejligt sted. Og så kommer vi ud i vinden. Og det er også noget af det fantastiske ved Vestkysten. Det er jo, at det er lidt mere råt. Fantastisk beliggenhed her for kitesurfer. Der er rigtig mange af dem normalt. Fordi der er lavt, og der er meget vind. Og bølgerne bliver ikke så høje. Så det er perfekt til at få noget gas på. Så vi skal op og have en kop kaffe. Vi holder et helt fantastisk sted her i Hemmet Strand. Vi håber på, at vi kan få nordlys at se her senere i aften. Lige nu har vi da en fantastisk solnedgang. Så er det morgenkaffetid. Skønt. Og vinden er taget lidt af. Godmorgen her fra Hemmet. Vi har sovet på den her lille plads. Heroppe. Og så har vi nyt vandet og solen her fra morgenen af. Solen står op og stod op derom. Men vi havde en flot solnedgang her ud over vandet, ud over Ringkøbing Fjord. Lader til der lige lidt mere sol. Og morgenmaden er lige straks klar. Vi er lige på vej fra Midtjylland op mod Lemvig-området. Og så tænkte vi lige, at vi ville vise jer en lille kuriositet her på vejen mellem Viborg og Holstebro. Det ligger lige herinde. Det er træer inde til venstre. Og det er lidt uhyggeligt. Det er spooky. Lidt uhyggeligt. Det er faktisk meget uhyggeligt. Hvad er det, hun siger? Det er meget uhyggeligt. Ja, jeg synes, det er uhyggeligt. Det er også mørkt herinde. Det er et lidt special lille skov. Men lad os gå ud og se, hvad det er for noget. Skal vi have våben med det? Nej, skal vi ikke. Hun vil bare helst ikke for tæt på. Jeg vil helst blive herinde i bilen. Kom nu. Ja. Nå, hvad er det så, hun er så bange for? Er det dem, der bor i træhytten der? Nej. Det er fordi, man skal herhen og kigge. Og den lille sti her. Og så tænker man, hvad kan det være så interessant her? Det er noget, som ofte forekommer i udlandet. Og så tænker jeg nok, der er nogen, der har gravet et hul. Nej, det er det, man kalder et jordfaldshul. Det er ikke fordi, vi har så mange af dem i Danmark. Og der er altså bare lige pludselig sagt, whoop. Og så er det hele forsvundet derned, et eller andet sted.
Og jeg kommer ikke til at gå ned i det. Mette, hun har bevæget sig lidt ud, men det er for kun at gå hen til tavlen og forklare lidt om det. Har du set dem, der bor derinde? Nej. Det er Nissebo. Der er en lille forklaring her. Det blev fredet i 84, og det er fordi, der er kalk under. Der har været en salthorst, og grundvand har opløst og bortført partier af kalken, og så er storhul blevet dannet, da jordlagene sang sammen. På vestjysk, der hedder det Asturhul, og det kan også hedde Røverstuen. Jens Langkniv, der lever omkring 1620, han havde flere steder omkring Holstebro og Viborg Landevej, og skal også have brugt Storhullet her som tilflugtssted. Jeg kan høre, vejen er lige derude. Men vi skal videre nordpå, nordvest, fordi der er blå himmel, og der må være noget vand, der trækker et eller andet sted. Meget række. Ja. Musik til. Lige nordvestjysk fjordkultur. Ja, de er på sig. De har et træskilt. Håndlavet træskilt. Hvis du får øje på små vejbussen, så se lige efter, om vi hilser, fordi vi prøver at hilse på alle dem, vi overhovedet kan se. Og det foregår sådan her. Hey! Så hils gerne tilbage. Vi er heldige nogle gange. Det er autocamper, vi hilser på. Ja, det er autocamper. Det er et problem, når jeg kører i en stor kassevogn på arbejde. Så kommer jeg også til at hilse på nogen, og tænker, nej, jeg er ikke autocamper. Autocamper. Yeah. Og det er hollændere. Nej, der var ingen hilsen tilbage. Hey, en autocamper. Halløj. De hilste. Det er en strækning, vi tit har kørt. Var det 14 dage siden? 3 uger siden? 14 dage siden? Ja, 14 dage siden. Der overnattede vi på den her resteplads herude for første gang i alle de år, vi har kørt her. Fordi det skulle jo prøves, og det passede lige. Og det var ganske udmærket. Trafikken er noget mindre her om aftenen end de lidt større veje. Men der er rigtig mange sten nedenfor. Og så kom jeg til at se. Hvis du går ned her, så kan du gå ned til vandet. Og jeg tror også, at du kan den længere ned. Jeg ikke, så kan du ned her. Der er jo ikke andre, der kan komme ned til vandet. Der er heller ikke andre, der skal i vandet nu, for det skal jeg. Men Mette, hun lige spottet den selv lige foran camperen. Men inden vi får tændt kameraet, så er den på vej et eller andet sted hen efter nogle fisk. Den var vel 5 meter fra kanten. Der er ret dybt lige derude, og der er en masse store sten. Ikke det bedste badested, men det skulle prøves. Anne Mette, hun beordrede mig til at holde her, og så forsvandt hun. Jeg ved ikke rigtig, hvor hun er henne, men jeg har en idé. Tror du så er vildt? Nå, så er man afsløret. Ja. Det var ikke rart. Nej, sådan kan det gå. Man tvinger mig til at stoppe, og så bare forsvinder. Kan du godt koncentrere dig om at spise is i det her kørsel? Ja, med den halvside her, det går nok. Vil du med, at jeg kan ikke engang registrere det? Hvor langsomt vi kører?
fisker her. Ja. Efter en tur i Lemvig, ja, så er vi kommet herud til Gælleodde. Vi er næsten altid sikre på en fantastisk flot solnedgang. Det I kan høre, det er, at vi har lige varmeanlægget til at køre. Nej, det er en landmand. Jeg troede, det var... Er det ikke bilen? Er det en landmand? Så er det helt derude? Ja. Det kan man bare se. Det er fordi, her er så stille, så jeg troede, det var vores egen bil, der larmede. Men der er åbenbart en landmand, der kører langt derude. Herude på Gælleodde, der går der en del får. Ikke fordi vi plejer at møde dem herude, men vi kan i hvert fald se, de har været her. De har været her. De har været her, og de har været her for nyligt. Jeg har lige ryddet en gang. Så nu kan vi godt gå ind i bilen, uden at træde på en masse, men forlort. Men altså, se lige en solnedgang, der er her. Det er så flot. Godmorgen her fra Gælleodde. Vi holder lige her. Vi holder her. På en af vores gode pladser. Ja, her holder vi rigtig tit. Vi har et dejligt barnebarn, søn og svigerdatter i Lemvig. Så det er sådan en af de der steder, hvor vi tit holder, når vi har været på besøg. Vi holder lige her ved indsejling til Thyborøn kanal. Kent, han har en redigeringsdag. Har han inde i camperen med lidt vandudsigt. Jeg tager lige en sightseeing-tur rundt i Thyborøn, så måske får I lige et par billeder for de ting, der er at se her i Thyborøn. Sådan en søndag, uden for højsæsonen. Der er bare ikke noget som helst åbent. Men så kan man jo også komme rundt og se tingene. Det er altså nogle store fiskefartøjer. Nu holder sådan en lastbil her, men den ved man så nogenlunde, hvor stor den er. Den er godt nok af ældre dato, men har styr på, hvor stor sådan en den er. Og så lige her ved siden af, de er bare mega store, de her fiskefartøjer. Inden jeg kom her til Thyborøn Kirke, så kunne jeg godt se, der var sådan et kors heroppe. Jeg synes bare, det så mærkeligt ud. Prøv lige en gang at se. Kan I se? Der sidder lige en måge. Og det er Bøjer og Helge, der sidder på hver sin ende af korset. Den vej på, der er der en fin sti, der går helt til Harboøre. Der er 8 kilometer. Her har vi så Sneglehuset. Hvis I vil se en, der kan bruge så mange superlativer og så mange fantastiske ord, jeg slet ikke har i mit ordforråd. Jeg ved ikke, om det er Charlie eller hvor den har kørt hen. Jeg har set den på TV2 Play. Det er en englænder, og den måde, han beskriver det her sneglehus på. Jamen, gå ind og se det, bare for at høre hans beskrivelse af, hvad sneglehuset det er. Helt fantastisk. Herovre der ligger en turistattraktion, SeaWorld-museet. Den har vi faktisk aldrig været inde i. Men lige for nylig, der har vi været herovre. Jyllandsakvariet. Helt fantastisk sted for børn. Vi havde vores børnebørn med herinde. De elskede at være herinde. Man kan røre ved alle fiskene. Det er ikke noget fint, pop, smart noget, men det er solidt og godt. Rigtig godt sted for børn. Her holder Maxi Tours til. Herud for SeaWorld-museet, der er der sådan et stort kunstværk herude. En mindepark, der er lavet til ofrene fra Jyllandsslaget i 1916. Og 25 skib blev sænket, og 8.645 søfolk de omkom. Nå, Kent han holder hen bag ved det der skur, der så vidt jeg husker. Så må vi se, om han bliver færdig med at klippe et nyt afsnit. Og ellers så er det ved at være frokosttid.
Må han har været i vandet. Er du færdig? Det er tæt på, den er ved at uploade. Fantastisk. Har du været i vandet? Jeg kan se skoene stå udenfor. Og jeg har bare gjort det. Og Kent han er lige en tur ud i Thyborøn kanal. Ja, der er gode bølger. Så skal vi altså øst på, for det er den eneste vej, du kan komme herfra. Det er nedkørsel til Lemvig fra vest af. Får man et rigtig, rigtig fint blik udover fjorden her. Og Lemvig by og havnen. Og lidt bjergsving, 7% stigning. Og vi har engang boet lige der, hvor der står Rosenberg Madsen, helt op for oven. Lige en aften dukkert. Og vi holder lige heroppe på en ganske almindelig onsdag aften. Vi har lavet aftensmad. Og så kører vi hjem til aften. Tak fordi I kiggede med så langt. Næste gang så skal vi ud og finde en spritny trold fra Thomas Dambo. Og så tilbringer vi resten af weekenden op i Nørre Vorupør, hvor vejret og omstændighederne er så godt, at selv Mette hun hopper i vandet. Varve har. Og indtil da, pas godt på jer selv. Vi ses derude på vejene. Hej hej.